Ja, jeg vil gå igennem de administrative opgaver i sådan en virksomhed som GPV. Og ja, lad os bare hoppe ind i det. Jeg har lavet en oversigt over alle opgaverne, jeg lige kunne komme i tanke om. Og her er der jo en del forskellige. Jeg vil gå igennem 8 af dem, for at vise, hvad det er. Der er de forskellige opgaver. Man kunne også gå igennem mange flere. Men altså, så vil det tage rigtig, rigtig lang tid. Jamen altså, lad os starte med den første. Der er kundekorrespondance efter salg. Der ligger det, altså det er korrespondancen mellem salgsafdelingen ofte og så kunderne. Det kan også være igennem serviceafdelingen og kunderne. Men den vil jeg gå dybere ind i senere. Så er der eventplanlægning og opsætning af arrangementer. Det kan være forskellige afdelinger, der gør det. Ofte er det HR-afdelingen, der gør det. Men det kan også være afdelinger, der beder om HR-afdelingen om at få lov til at lave noget events eller et eller andet. Så er der kalenderstyring, som ofte bliver gjort af sekretærer osv. Mødebookning, også ofte sekretærer. Rejseplanlægning kan være både nogle sekretærer, men det kan også gå ind over indkøbsafdelingen. Det vil jeg også snakke lidt mere om. Fakturering og bogføring ligger også i økonomiafdelingen, og det er dem, der egentlig ofte gør det. Hjemmesideopdatering og udsendelse af nyhedsbreve, jamen det er ofte IT-afdelingen eller markedsføringsafdelingen, der ligger op i, der arbejder med hjemmesiden. For hjemmesiden er jo egentlig også en form for markedsføring, så ofte vil det være dem, der i samarbejde med IT-afdelingen giver nogle forskellige ordre frem og tilbage. For simpelthen at vise, for hjemmesiden er en form for markedsføring. Hvis folk går ind på hjemmesiden, så ved du også, hvad de har, og det er jo den måde, de ser dig på udefra. Jamen så igen er der mere til økonomiafdelingen med budget, regnskab, løbende økonomistyring. Og herinde under ligger der jo korrekt bogføring og bilagsbehandling generelt. Og ja, korrekt bogføring, det kan jo være en revisor, der kommer ind over os. Så det kan være økonomiafdelingen, der giver en ordre til en revisor. Og så er der diverse analyseopgaver, og det kan være en masse forskellige ting. Altså der er jo analyseopgaver i alle afdelinger. Det vil jeg også komme lidt mere ind på. Så er der personaleadministration. Det er også ofte HR-afdelingen, der laver den. Altså hvem har sagt op, hvem er ansat, hvad er der forskellige ting. Trives alt godt. Så er der kvalitetsrapporter. Altså forskellige kvalitetsrapporter. Det kan være lavet af mange forskellige afdelinger. Og trivselsundersøgelser er også ofte lavet af HR-afdelingen, men den vil jeg snakke mere om senere. Ja. Lad os have en simpel en. Det kan være kalenderstyring. Hvis det for eksempel er for direktøren, jamen så er det jo nok ofte sekretæren, der står og laver hans kalenderstyring. Eller hendes. Hvis du tager indkøberen, jamen så er det ofte indkøbsassistenten, der laver den. Altså det er simpelthen at styre deres kalender. Og de får jo ofte jobbet, eller får jo ofte det med at styre kalenderen. Det får de jo ofte at vide ved ansættelse, og at man de gør det, og så videre. Så det er jo egentlig fastlagt. Men det med at få de forskellige datoer ind, det er jo nogen, de får løbende. Så de får for eksempel en dato en dag, som de skal sætte ind, og de får flere datoer i løbet af dagen, som de så sætter ind, og så direktøren fortæller dem, hvornår de skal sætte tingene ind, eller hvad de andre har sagt til ham, han skal nå for eksempel, mødetidspunkter og sådan noget. Og så er det så sekretærens job, at så fortælle direktøren igen, hvad det egentlig han skal nå, så det er hende, der styrer. Ja, det er hende, der styrer kalenderen på den måde. Så den måde er den frem og tilbage i den form for kommunikation. Og ja, det samme sker i indkøberens tilfælde. Jamen kundekorrespondance. Hos GPV specifikt kan det både blive varetaget af sælger og ingeniør. Altså sælgeren er ofte den, der har direkte kontakt med kunden. Sælgeren tager de fleste af problemerne, men hvis der nu er noget, sælgeren ikke kan svare på, så giver sælgeren det så videre til ingeniøren, som så tager over og snakker med kunden. Altså ingeniøren siger det ikke direkte til sælgeren, men tager det i stedet for direkte til kunden. På den måde er der ikke et led, der kan forvirre det. For det kan jo ofte være et meget specifikt spørgsmål, og et meget besværligt spørgsmål, at kunden kan have. Og det er det i hvert fald ofte, hvis de hiver fat i ingeniøren. Ja, rejseplanlægning. Rejseplanlægning sker jo først ofte, at den individuelle vælger, hvilke rejsemål der nu skal til, for det de kan nå.
Indkøb køber ofte rejsen, således det bliver billigt. Altså de har jo ofte nogle aftaler, for eksempel med specielle rejseselskaber eller flyselskaber osv. Så de ved, altså så derfor kan de ofte gøre det billigere. Indkøber også ofte dem, der selv rejser mest, da de skal indkøbe i forskellige lande. Så derfor er det også ofte dem, der har den største erfaring i forhold til rejseplanlægning. Derfor er det ofte, hvis det nu lad os sige, at det er en fra salg, der skal over til en kunde i Holland, så skal han jo så finde ud af, hvornår kan jeg komme afsted og sådan noget, hvornår skal jeg afsted, og så kan det godt være, at han beder indkøb om at købe rejsen på de tidspunkter, han gerne selv vil afsted. Ja. Budget, regnskab og løbende økonomistyring. Jeg har sat den her over i siden herovre, for at vise, at det er faktisk lidt en omgående, en cirkulær bevægelse, når man laver budgetter osv. For hver afdeling har et budget. Så har afdelingen her, så har de et budget. Men den har de fået af økonomiafdelingen. Oftest. Så afdelingen selv holder øje med, om de overholder budgettet. Og så kan de så give feedback tilbage til økonomiafdelingen. I forhold til, nu holder det her budget. Hvordan går det i forhold til det? Synes vi er presset på budgettet? Synes vi det er et frit budget? Men i sidste ende er det så igen økonomiafdelingen, der så skal lave et nyt budget. Og sådan kører det egentlig rundt hele tiden, hver år. Hele vejen rundt. Og ja, og selvfølgelig også det samme med løbende økonomistyring. Det er jo egentlig det, der betyder, at når de sådan løbende ser, hvordan det går med det. Ja, trivselsundersøgelser. Jamen, trivselsundersøgelser kan både blive lavet af HR-afdelingen, men de kan også blive udstedt af HR-afdelingen. Som for eksempel beder salgschefen om at lave en trivselsundersøgelse. Og så laver cheferne jo så den her trivselsundersøgelse og ser, hvordan det går, og så snakker han så tilbage med HR-afdelingen om, hvordan det så er gået, og hvordan ser det så ud. Ja. Mødebookning. Nu har jeg lavet en meget specifik i forhold til mødebookning, hvor det går meget frem og tilbage. Det er egentlig mest af alt for at vise, at det kan være en lang proces, men det kan egentlig også være en lidt kortere proces. Det er bare for at vise, hvor mange led tingene egentlig kan gå igennem, hvis det nu er. Vi kan for eksempel sige, at det er en indkøber, der skal booke et møde med leverandøren. Han aftaler en tid med leverandøren, hvornår leverandøren kan være der. Så siger han det videre til sin indkøbsassistent, som så sørger for lokalet. Assistenten siger det videre til sekretæren, som står for lokalerne. Sekretæren, som står for lokalerne, tjekker så, om mødet er ledigt, eller om der er et mødelokale overhovedet er ledigt. Og så melder hun så tilbage til assistenten, om der er et, der er ledigt, og assistenten fortæller så indkøberen, det er ledigt. Altså det her, det er måske, jeg ved ikke om det er et lidt overdrevet billede af, hvor mange led, der egentlig kan være i sådan en meget enkel administrativ opgave. Ja, så er der også diverse analyseopgaver. Jamen det er jo ofte en chef, der beder en arbejder om at lave en analyse. Det er sjældent, de går i gang med det selv, eller bare tænker over, nu skal der lige laves en analyse. Det er jo ofte noget, der bliver besluttet, at der skal laves en analyse. Arbejderen laver så analysen, altså det kan både være ved brug af andre medarbejdere, hvor han beder dem om at hjælpe til, eller hvor han beder om at få noget hjælp i forhold til det. Eller det kan også være en analyse af de andre medarbejdere, hvor han så skal interviewe hver enkelt medarbejder. Så kan det være, at han skal have fat i HR-afdelingen, som så skal booke møder med alle med de medarbejdere, der skal laves analyse af. Og så derved kan han så lave analysen og aflevere så resultat til sin chef. Ja, men det var egentlig det, jeg gerne ville sige omkring det her. Altså, der er selvfølgelig flere administrative opgaver, men jeg synes, jeg tog dem, der var det vigtigste, og vise, hvordan de egentlig kunne fungere.